Frederik Brandhoff, velkommen til. Du har skrevet kontrakt for de næste 2,5 år her. Først og fremmest, hvorfor blev det Viborg? Jamen det gør det, fordi jeg synes, det er en spændende klub, og jeg er sulten efter at komme ud og spille noget fodbold igen, efter at jeg ikke har spillet så meget her det seneste halve år. Så synes jeg, at Viborg det var en god mulighed, og da de bød sig på banen, så var jeg ikke i tvivl om, at det var her, jeg skulle hen. Der er måske mange, der kan huske dig fra din tid i Skive. Du har spillet rigtig mange kampe for SIK. Hvad er det for en udgave af Frederik Brandhoff, vi får til Viborg? Jamen, det er en sulten Frederik Brandhoff. En spiller, der virkelig vil give noget til klubben, give noget til holdet, og det fælles mål om at rykke op i Superligaen. Og hvis du skal sætte lidt ord på dig selv, sådan som spilletype, hvor har du dine kvaliteter? Jamen, jeg er en aggressiv spiller. En spiller med en masse power, og så en spiller, som har et stort løbepensum, og også en spiller med et godt drive op ad banen. 2,5 år her. Hvad skal du og VFF opnå sammen? Jamen, der er ingen tvivl om, at vi skal tilbage i Superligaen, og det er det, jeg håber og satser på, at der kommer til at ske.